Hej derude, velkommen tilbage til en ny YouTube-video. Først og fremmest vil jeg gerne sige tusind tak for alt den støtte, jeg har fået på min forrige video, der omhandlede, at min far havde fået fred. Jeg har læst hver eneste kommentar. Undskyld, jeg ikke har svaret eller givet jer en like eller et hjerte. Der har lige været en masse andre ting at fokusere på. Og det var heller ikke meningen, at jeg skulle smide en ny video allerede nu her. Men jeg har været i dialog med et par firmaer, som gerne vil hjælpe med at give tre af jer derude en ekstra julegave. Den første er fra PlayStation, og den anden er fra Uniqlo, og den sidste er fra Disney Plus. Og for ikke at gøre videoen længere, så synes jeg egentlig bare, at vi skal gå i gang med den med det samme. Og den første, jeg vil åbne for jer, er fra PlayStation. Tada! Sådan ser den ud. Så åbner vi lige her. I denne kasse, der får I en masse merch fra PlayStation. Der er en kasket. Ser sådan her ud. Så får man sådan en taske her. En skuldertaske, vil jeg gætte på. Og her i er der en PlayStation kaffe termokrus. Endnu en skuldertaske med en eller anden lille ekstra pung her. Jeg ved ikke lige, hvad fanden det er. Men ja. Og en waterbottle, en vandflaske. Altid husk at drikke vand. Og den ser sådan her ud. Og husk at vaske den her, før I putter noget vand i. Det er rigtig vigtigt. Og så. Videre til den næste. Den anden julegave, som en af jer kan vinde, det er selvfølgelig en masse tøj for Uniqlo. Vinderen er jo på vej, så en masse af det tøj, som er her, det kan være med til at holde jer varme, hvis jeg bruger det. Og det første i posen, det er en fleece. Det er øvrigt størrelse medium, det hele. Der er den her fine sorte fleece i medium. Sort. Jeg har selv en del af dem her, og jeg siger, at det holder rigtig godt på varmen. Og et par fleecebukser med deres eget sådan heat tech teknologi. Det hele er faktisk sindssygt lækkert i forhold til vinder. Jeg har selv en hel del af det og er kæmpe fan af det her, der hedder Heat Tech. De ser således ud. Det er sådan lidt military style over det. Det er også lidt baggy. Jeg har dem her i alle farver. Jeg har også de ældre modeller, som jeg også er kæmpe fan af. Bum. En pelset halsedisse. Også med Heat Tech. Nogle lange underhuler. Ja, jeg tror, jeg må gå ud fra det største medium. Et par handsker. Til sidst. En kæmpe varm jakke. Også i størrelse medium, og som også er vindsikker og sådan water repellent. Det vil sige, at den er ikke regntæt, men man bliver heller ikke genblødt, når det regner. Sådan ser den ud. Der er for en del monies her i denne giveaway for Uniqlo, så tusind tak til dem. Sikker på, at lyden er på, ellers får jeg eddermame nederen. Yes! Og så kommer den her store kasse fra Disney Plus, og den har jeg glædet mig rigtig meget til, fordi jeg får også en kasse til mig selv. Men jeg har også fået en kasse til en af jer derude, som jeg er sikker på, at I bliver rigtig glade for. Så den jeg åbner her, den er til en af jer derude. Nu skal jeg lige have fat i unboxing-kniven her. Ding. Og i kassen er der endnu en kasse. Og jeg ved, at de har sendt den her kasse til mig, fordi det er i samarbejde eller i lancering af en af deres Star Wars-serier. Så hvis du er Star Wars-fan, så er det her helt sikkert noget for dig. Fordi den 29. december, der er der altså premiere på endnu en Star Wars-serie. Oh yes! Det er nemlig på den legendariske Bounty Hunt. Du søger jer, nemlig Boba Fett. Og den nye serie hedder altså The Book of Boba Fett. Prøv at tjekke kassen. Kassen ser sådan ud. Jeg ved ikke, om I kan se det på grund af lampen. Sådan der. Ui. Hvor skal jeg åbne den henne? Skal jeg åbne den her? Jeg skal lige sige, jeg ved overhovedet ikke, hvad der er i den. Så jeg er lige så spændt, som I er. Food voucher. Hvad i alverden betyder det? Så der følger altså en food voucher her, som jeg ikke lige helt ved, hvad går ud på. Det er første gang, jeg har fået en food voucher. Det er til Just Eat. Der er altså et gavekort på 250 kroner. Jeg kan ikke lige vise jer, fordi der er en kode her, fordi så er der en anden derude, der kan snukke koden. Det er det sygt lækkert. Den første, vi åbner lige op for her, det er en Star Wars grus med Boba Fett hjelm selvfølgelig. Det ser sådan her ud. Sådan der. Og så er der en masse slik hernede, kan jeg se. Og så er selvfølgelig nogle Pringles chips her også. Men det er... Hvor bladrer det her ikke? Et par flip-flops fra Star Wars. Det er altså rimelig dope. Wow. Det er en størrelse 43. Jeg tænker, hvis du størrelse 40, så kan du sagtens stadig passe det. Eller størrelse 44, for den her sags skyld. Så er der en Do Not Disturb streaming. Ui, ui, ui. Og et helt outfit lavet til ære for Boba Fett. Et helt træningssæt. Kæft for det fedt. Og så er der selvfølgelig Boba Fetts emblem her.
og Adidas og en masse små ting, der har relation til Boba Fett. Og selvfølgelig er det ikke kun trøjen, man får selvfølgelig også bukserne. Prøv lige at tjekke det. Sindssygt nice. Bukserne er i en størrelse large. Der er mange fede detaljer på her. Farven har den samme som hans, hvad hedder det, armor. Så den ryger ned der. Trøjen er, gætter på, også en størrelse large. Mega fed gave fra Disney Plus. Jeg er helt optur over det her. Ej, jeg glæder mig sindssygt meget til serien kommer. Og husk, det er den 29. december. Så kommer det store spørgsmål. Hvordan deltager jeg i den her giveaway? I kan faktisk stille op til alle tre giveaways. Men det er meget vigtigt, at I laver en kommentar til hvert giveaway. I skal ikke skrive, at jeg ønsker mig både Disney Plus-gaven og Uniqlo og PlayStation i samme kommentar. I skal dele op i tre kommentarer, hvis I gerne vil vinde en af hver. Det skal dog lige siges, I kun kan vinde en af dem. I kan ikke vinde en af hver. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg snakker om. Og så skal I selvfølgelig huske at subscribe til kanalen, og så give mig en thumbs up og slå på den notifikation der, hvis I gerne vil være den første til at finde ud af, at I har vundet. Og jeg tænker, at jeg laver en anden video, hvor jeg finder vinderne af de forskellige giveaways. Og så er det ikke andet at sige end glædelig jul til jer derude. Jeg håber, I får en rigtig god aften, uanset om I holder jul eller ej. Og så se... Oh, fanden. Hallo? Hvad laver du? Jeg laver video. Hvorfor? Så undskyld. Hej. Sig til, hvis jeg skal overtage, jeg er næsten færdig. Ja, perfekt. Okay. Okay. Hej. Okay, undskyld, lyden bliver lige lidt dårlig, men det er fordi, at jeg lige åbnet min kasse fra Disney Plus. Jeg troede egentlig, at de har sendt to identiske kasser, men det viser sig så, at det der sweatsuit, som er med i giveawayen, den jeg har fået, i stedet for at den er grå, der er den sort. Sort, det er altså lige mig. Sådan set helt identisk med den anden, bare i sort. Helt god klassisk. Men det er altså ikke en stor overraskelse. Den store overraskelse, som jeg slet ikke havde regnet med. Jeg troede egentlig bare, at vi har fået flip-flops, men jeg har også fået et par sneakers. Og de ser altså selvfølgelig i bedste Star Wars style. Så ser de sådan her ud. Prøv at tjekke dem. Prøv lige fokusere her. Og det er jo en D, som jeg kan se, med nogle små ingraveringer, som har relation til Star Wars. Og selvfølgelig her på tungen, der kan du se de to emblemer fra Dusørhjernet. Men nice! Endnu en gang glæder de jo.